Hej, jeg hedder Claus. Jeg er en del af det pædagogiske personale her på Campus Bonn i Vejle, vores erhvervskollegie. Vores opgave som pædagogisk personale, det er mange ting. Det er at lave aktiviteter for jer, som I kan komme til, når I har fri. Det kan være om eftermiddagen eller om aftenen. Det er også at snakke med folk, som har lyst til at snakke med os. Det kan jo være, fordi I lige har lyst til at komme ind på kontoret og tale med os. Det kan også være, fordi at I synes, at I har et eller andet, I gerne vil snakke med os om. Vi snakker tit med dem, der bor her, hvis der er noget, de synes, de er svært på uddannelsen, eller hvis der er noget, der er svært i deres hverdag, så kommer de tit her forbi. Som pædagogisk personale, så er vi her faktisk døgnet rundt fra søndag kl. 17 til fredag kl. 12. Og det betyder, at vi sover her også om natten, hvis en situation skulle opstå, hvor der er brug for os. Særlig fokus har vi på dem under 18, fordi der er nogen, der ikke har boet hjemmefra før, eller de kan have andre udfordringer med at flytte hjemmefra, og så går vi fast rundt og også får snakket med dem under 18, så vi er sikre på, at alle har det godt og trives her på erhvervskollegiet.